Her er containerbyen. Ham, der ligger og sover der, det er Frej. Han er en slags visevært. Nu vågner viseværten. Så skal han i gang med dagens gøremål. Og det er for eksempel at vande planter. Og fodre høns. Sådan er det at være visevært. Så skal man tage sig af alle mulige praktiske ting. Og når hønsene har fået noget at spise, så skal Frej også have noget at spise. For hønsene.